Det, der er ret interessant ved at lave de her videoer til diverse digitale platforme, det er jo, at man hurtigt finder ud af, hvad der virker og hvad der ikke virker. Og det, jeg har kunnet snuse mig frem til, det er, at alt det, I synes er fedt, det synes jeg ikke er fedt. Og alt det, jeg synes er fedt, det synes I ikke er fedt. Gamle Porsche, gamle Lamborghini og vintage Ferrari, det får ingen visninger. Det, der får rigtig mange views, det er sådan noget gammelt lort som det her. En 7-serie. Da det jo er ledelsen hos Gran Turismo, der mener, at de har fingeren på pulsen, så sendte de mig ud i marken for at lave en video af tre store biler, som er gode til leasing, siger de. Det jeg ser, det er bare tre biler til folk fra Uzbekistan, der ejer et inkassofirma. Det her, det er helt klart til den lavest rangerende i det kazakhstanske inkassofirma. For det her, det er en 37 diesel, altså den mindste motor. En række 6'er, 24 ventiler, 245 heste. Og husk nu, 37D, det er diesel, ikke? Så det er helt klart den, der er lavest. Hvis man endelig skal sige noget, så er det da en okay, pæn bil. Altså, det er jo sådan noget, som Angela Merkel kører rundt i. Altså, den tyske kansler, hvis I ikke har gået i skole nu. Men rent køredynamisk, så tror jeg altså ikke, det er vulgært. Og så skal jeg sige fire ting, jeg synes, der er fedt på bilen. Den er sådan noget soft close. Plads til folk på bagsædet, masser af fake træ. Og så er der jo den sidste ting. Hvad er det, man går meget op i, når man har et inkassofirma i Kazakhstan? Det er, om der kan være lige bagagerummet. Og kan der det en 37 diesel? Lad os tjekke. Hvad er det? Nå! Gran Turismo merchandise. Det er fordi, vi har lyttet til jer. Vi har lyttet til alle de 12-årige, der godt kunne tænke sig en Gran Turismo t-shirt, sweatshirt, hoodie. Så nu kan I købe det på webshoppen. Kan I se størrelsen på grillen? Den er lille, fordi det er en gammel BMW. Heldigvis. Jeg er altså ikke den rette til at lave det her review. Det er jeg ikke så. Men altså, det kan da godt være, at det er billigere. Det er der en gasbil. Det er da klart. Men lad os lige prøve at høre lyden. Diesel række 6, ikke? En undermotoriseret 7-serie. Ja, det er da meget fedt. Okay, vi prøver lige 0-80 til det eneste, jeg kan overskue. Så går vi direkte ned i Sport Plus. Det har den trods alt. Og den tager traction control fra, og så bygger vi lige the revs op. Vi sørger lige for, at den står i Sport 1. Er det ikke det der? Sådan der. M1 manual. Er I parat? Shit, man. Det er dieselheste. 80. Det er da okay. Hvordan kører den? Blødt, roligt, dejligt, konservativt, ligegyldigt. Men den er blød. Og så er der iDrive. Det kan man ikke finde ud af. To all fairness, det skal altid lige nævnes, så er BMW 7-serie helt klart min foretrukne luksusbil fra Tyskland. Ja, man har ikke brug for så meget. Man har ikke brug for at vise sig for meget. Det er den konservative person, der vælger sådan en bil her, ikke? Det er også derfor, det er så konservativt herinde. Men 730 diesel. Det er sgu også lige konservativt nok. Ja, det er stille i hvert fald, og så kører den sikkert langt på literen og går ikke i stykker. Så. Det er nok fint nok alligevel. Jeg skal bare ikke have. Og så har vi det andet valg, nemlig en Porsche Panamera, danskernes foretrukne pølsehorn. Det er heldigvis, ikke fordi det hjælper så meget på det, men det er en Panamera GTS. Hvad står GTS for? Det står for Gran Turismo Sport, har nogen der siger. Porsche ved det ikke engang selv, men lad os bare sige, at det står for Gran Turismo Sport. Og GTS'erne er 10 mm lavere end en normal 4S'er for eksempel. Han har også større bremser og 430 hestekræfter og sådan lidt opgraderet. Og hvem fra inkassofirmaet kører i en Panamera GTS? Det gør ham, der er lige under chefen. Lige under ham. Han kører sådan en her. Han er ikke den syge, for den syge bil kommer lige om lidt. Men det er... Ja, hvad skal jeg sige? Hund på skateboard. Fire ting, jeg godt kan lide ved den. Det er svært. Dejlige bagsæder. To styks. Og så masser af knapper, og så masser af det her carbon fiber, fordi det er jo en GTS'er. Den track-fokuserede Panamera. Dumt sagt ikke, men det er sgu da rigtigt. Nummer to. Masser af knapper til sæderne. Nummer tre. Masser af knapper til chaufføren og passager. Okay, den har også kronopakke. Det får GTS'erne også. Så den her er altså meget god. Den kan jeg altså også godt glæde til. Altså, for at være helt fair over for den der BMW 7-serie der, så vil jeg sige, at det her, det er sgu da næsten altså så en Kazakhstan-firma-agtig som overhovedet muligt. En hvid Panamera GTS. Shit, mand. Men der er lidt mere brøl i den lille bimmer. 4,8 liters V8. 430 heste.
fra 0 til 100 på 4,7 sekunder og en tophastighed på 288 km i timen i noget, der ligner en pølsehorn. Som jeg siger, vi laver lige ligetesten. Er der plads til et lig i den her bil her? Vi tester. Okay. Nej, hvad er det? Ej, Gran Turismo Merchandise. Nå ja, det kan man jo få nu. Swipe up, eller nej, det kan man ikke her. Men tryk på linket, det er det der. Og så velkommen ombord i den her 13 GTS Panamera her, som er nummer 2 deltager. Man kan så sige, at den lyder sgu bedre end den der BMW der. Det kan man ikke sige. Man lukker øjnene, så kan man så lige før man sidder i en fed bil. Og det var også med sportsudstødning på. Det kan umuligt være langsommere end den BMW der. Den lyder okay. Altså, det er lige meget med pølsehorn, lyder godt. Det skal se godt ud. Og det gør den ikke. Altså GTS'eren skulle gerne være lidt mere sporty end en 4S'er, det er den jo nok også. Men altså, du tager jo ikke et pølsehorn ned på Nürburgring alligevel. Altså hvis man skal sige noget pænt om Panameraen, så kan man jo sige, at der er ikke noget galt med at være passager i en Panamera. For du har jo dit eget sæde. Du kan jo ikke sidde 5 mennesker i sådan en her. Du kan kun sidde 2 bagved og 2 foran, altså 4 i alt, ikke? Men jeg skulle ikke nyde noget. Det er ikke en bil til mig, det her. Det er det altså, ikke? Nå, lad os håbe, at nummer 3 bil er den, der ligesom gør det. Jeg er ikke sikker, men altså, den har i hvert fald et potentiale, hvis man endelig skulle vælge en af dem her. Så, nummer 3, kommer her. Og så har vi chefens bil. Chefen fra en kassefirmaet kører selvfølgelig i S500 lang. Blacked out. Selvfølgelig gør han det. Og hvis I lægger mærke til de her blå bremsekalibre, ved I så hvad det betyder? Det betyder, at det er en S500 hybrid, altså en plug-in version. Lige så grøn som den der cykel der. 333 heste fra en V6'er, fordi S500, nej, det er jo ikke V8 mere, som det var i gamle dage. Og så får den 113 hestekræfter fra den der elmotor der. Så sådan noget 400 et eller andet. Ja, jeg kan selv regne, det kan jeg sgu ikke. Og så er der 4 gode ting, jeg lige skal sige om den her bil her. Well, nummer 1 er, at jeg ikke har den selv. Og det er jo altid godt, kan man sige. Nummer 2 er, at den er den pæneste af dem alle sammen indvendig. Det må jeg sige. S-klasse, de er dygtige. De er meget, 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 meget dygtige. Og så er der altså bare teknologi for alle pengene. Det gælder for 2 ting, det der. Så vi er på 3 nu. Og så er der bagsæderne. Hvad fanden er det? Merchandise! De fylder jeg ikke med. Jeg ligner hverken Nick eller Jay. Jeg ligner bare en, der burde være i fængsel. Det må jeg sige. Det gør jeg. Beklager. Og det vilde er, at den er startet nu. Den er seriøst startet. Fordi det her, det er en hybrid. Og så putter man den lige i bakgear, og så hybrider den tilbage. Ja. Hvorfor er den her bil bedre end de andre? Det kan jeg allerede sige lige med det samme. Det er fordi, jeg får lyst til at sove. Og når ting giver en lyst til at sove, så er det bare godt. Ej, prøv at høre her. Jeg behøver ikke engang at sige noget højt. En S-klasse, som i forvejen er en meget, meget stille bil, er så med hybrid her. Ja, det er rigtigt. Jeg tror, den kan køre 33 km på en opladning. Indtil videre har jeg kørt 1 meter. Okay, det gider jeg sgu ikke. Vi går lige ned i sport og laver en launch control. Har den ikke det? S500 lang launch control prøver. 3, 2, 1. Hjulspind. Hold da op. Ja. Jeg har oplevet noget mere spændende med det, vil jeg sige. Ved I, hvad der egentlig er meningen med de her S-klasser her? Det er måske en lille anekdote, som I ikke kender til, men S500'erne har jo altid været de her store V8'ere, som i og for sig har været ret kraftfulde og accelererer fra 0 til 100 på omkring 4-5 sekunder. Det har det altid været. Det har været skide godt. Men Mercedes er i stand til at lave en acceleration, som ikke føles hurtig, men er hurtig. Og det er jo det, der er ret fantastisk. Altså, ideen med en acceleration i en S500 er, at du skulle kunne drikke dit champagne uden og få det ned over din Hello Kitty trøje. Og det kan man faktisk godt i en S500. Du accelererer fra 0 til 100. Jeg tror, den her er 4,7 eller et eller andet. Men det føles som om, den er 12 sekunder. Fordi det skal være en behagelig acceleration. Det er vildt. Jeg ser så kriminel ud. Det er helt sindssygt. Hvis jeg ikke bliver stoppet nu, så ved jeg ikke, hvad jeg skal gøre for at blive stoppet. Så skal man jo køre mod færdselsretning hurtigt og hårdt. Piger så mærkeligt på mig hen der. Da det her er en hybrid, så har den det der kæmpe batteri bag, som ser skide mærkeligt ud, og når man åbner bagagerummet for at proppe lige ind i det, så kan man det ikke, fordi at, der er et batteri, ikke?
Men den har stadig sådan noget 510 liter bag i, så det er jo en S-klasse stadig, ikke? Så man kan godt bruge den, hvis man har et Casio-firma i Kazakhstan. Og der er intet taxa over den her. Det føles ikke som at køre en taxa, fordi din stjerne er lige præcis 5 meter længere væk fra hovedet af dig end i en E-klasse. Fordi den her front bare er kæmpe, men jeg er stadig ked af det, fordi den her den er alt for økofixeret. Altså, den lader også op, når man bremser, selvom den står i sport. Og så er det altså den her lyd her er jo helt hjernedød forfærdelig. Altså, prøv at høre, det er jo en S500. Det kan jo stemme helt forfærdeligt. Alle de her gangsterbiler står på vores lager nu. Der er 3 stykker. Vi kan se dem på linket nede under her. BMW, Panamera, S500 lang. Så kan du bare købe den, du gerne vil have. Nu siger jeg bare et eller andet helt sindssygt, fordi det har jeg brug for lige nu her. Altså, hvis du køber en af de her biler, så får du sådan en hættetrøje med. Så får du sgu en hættetrøje med. Så kan du køre rundt der og se kriminelt ud. Jeg skal nok sørge for, at du får en hættetrøje med. Jeg kan også skrive den under, hvis du vil det. Du skal bare købe en af de her biler her.